Står du med et akut eller permanent behov for kvalificeret personale til opgaver på jeres lager? Nøjes du med utrænede vikarer, når du skal klare spidsbelastningerne. Vikarer, som ender med at koste dig det dobbelte, selvom de kun har udført arbejdet halvt. Du har brug for logistisk nytænkning. Logistikkompaniet tilbyder dig resultatbaseret bemanding. Det betyder, at vi afregner per enhed og ikke per time. Du betaler altså kun for det arbejde, der er udført, og ikke den tid, der er brugt. Det hele foregår i dine faciliteter, i dine systemer og på dine vilkår. Vores personale er fastansat, og vi har specialister til enhver form for lageropgaver. I alle vores løsninger udpeges en teamleder, der har ansvaret for kvalitet og deadlines. Teamlederen varetager dine interesser og udgør beneledet mellem din virksomhed og logistikkompaniet. Du betaler kun for det, der bliver udført, og undgår ubehagelige overraskelser, stressede ansatte og mangelfulde løsninger. Prøv os for eksempel til containertømning, datafangst, displaypakning eller til komplet lagerbemanding. Vores kunder bekræfter, at vi holder, hvad vi lover. Vi kan også tage toppen af spidsbelastningerne og sæsonudsvingene, og vi løser alle de skæve opgaver så du og din faste stab kan passe i jeres arbejde. Logistikkompaniet, logistisk nytænkning.